Nej, nej, det er fint. Bliv du bare stående. Hvad hedder du? Oliver. Så du har hørt om mig før? Ja, det har jeg. Så ved du vel også, at jeg leder efter nye dansere til mit kompagni? Ja. Hvorfor stopper du så med at danse før? Jeg troede. Vis mig din solo. Hør her. Du skylder 10 kilo. Og hvis du ikke truller dem frem nu, så må jeg jo blive kompenseret på en anden måde for at køre hele vejen herud, ikke? Og du vil ikke spille min tid, vel Adam? Vi tager en på 20. 35. 20. Men så lover vi også at holde tæt med, at I sidder hårdt i det. Godmorgen. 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 Ved I noget allerede? Ja, ikke så meget andet end, at den brænder påsat. Okay. Vi har fundet glasskår fra en smadret rode og rester af en klud med noget tændvæske. Men I kan ikke komme ind nu. Der er fare for nedstyrtning. Okay, ring til os lige snart, vi kan komme ind. Det gør jeg. God dag. Jeg er uskyldig, okay? Jeg kender ikke Mastermind, Kasim. Jeg vil bare ikke dø, okay? Jeg vil ikke dø! Ej! Ej! Okay, er det din bil? Nej, det er kopierlands. Nå, jamen, så synes jeg, vi skal ringe ham op, så vi kan få det verificeret. Okay, Google. Ring til kopierland. Ringer til McDonald's. Ikke ring til McDonald's, ring til kopierland. Ringer til kopierland. Hej Sam, jeg har lige vildt og ret spændende hernede på Aben, så det skal gå hurtigt. Politiet vil gerne tale med dig. Det passer altså ikke så godt lige nu. Jeg skal høre, om de ejer af en VW Transporter. Ja. Registreringsnummer AG84116. Ja. Det er modtaget. Ja. Nu skal I høre. Bilen er ikke indregistreret, og vi bliver nødt til at beslaglægge den. Ja. Og ja, frau officer. Jeg kommer nu. Here I come. Vi bliver nødt til at tage bilen med os. Og så skal jeg lige høre, hvad var det, du sagde før med en Kasim? Ikke noget. Jeg synes, du er så stille i dag. Er du? Der er ikke noget. Det var, fordi jeg tror, du er nervøs, ikke også? Nej. Altså, prøv at høre, jeg kan altså godt forstå, hvis du er nervøs. Sagtens, du skal op mod nogle meget... Far, stop! Jeg orker det ikke. Hvorfor presser du mig sådan? Altså, der er ikke noget til noget som helst, skat. Jeg ved, du kan. Du kan sagtens klare presset, og de der ben der, de kan noget. Jeg føles, det var mine. Man kan, hvornår finder du min gode hue? Hvad er det, du dulige skarn, det trækker? Den er ikke, hvor den plejer. Du finder den strak. Jeg skal give dig så langt. Fryd, at vejen nu kommer til at gå igen. Kan jeg bringe dem en anden hue? Du tror bare, at man kan lade ting forsvinde. Og jeg skal finde noget nyt. Hvad? Det er jo dulige skarn. Jeg skal smide dig på porten. I høre, hvad jeg havde tænkt mig. Vi skal ud og sejle i dag, dig og mig og Vera. Ud på vandet i kajak, ligesom i gamle dage. Det skal vi overhovedet ikke, hun er hamrende gravid. Det kan du godt sagtens klare. Ja. Det bliver skideskjov. For helvede, her, tag nu og skål med mig. Stopper du kraftet, mand. Hvad er dit problem? Nej! Du skulle mit problem! Dig! Allan, er du sindssyg? Skrid med jer alle sammen, fuck for ja, du bliver her for sat. Nu skal du kræfte med drik. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja, drik. Slip hende for helvede. Drik for helvede. Hvad er galt med dig?
Har du toilet, jeg lige må låne? Vi har ikke noget toilet. Nej, okay. Hvad så, hvis du skal tisse? Jeg skal ikke tisse. Altså, du skal aldrig tisse? Nej. Du er et menneske, som ikke tisser. Ja. Altså, jeg er ret sikker på, at det er ulovligt at nægte folk adgang til et toilet. Især når man er en betalende kunde. Nå.